Idealline producerer lakeringsanlæg til metaller og til plast hovedsageligt. Inden for miljøarbejdet har vores væsentligste områder meget gået på vores produkter, hvor vores kunder nu heldigvis for os mere og mere efterspørger miljørigtige produkter. Et andet fokusområde det har været at få hele produktionen til at fokusere på affaldshåndtering og renholdelse i produktionslokalerne. Og takket være et godt samarbejde med vores miljøstyringschef og hele værkstedet, synes vi, at det virker rigtig godt. Et tredje område var egentlig et skift fra rockwool til glasulisolering. Det kan komprimeres meget mere, og dermed både i leverancerne til os, og ikke mindst vores leverancer videre ud i verden, sparet rigtig meget på logistikomkostningerne. Det, der driver vores miljøarbejde, er jo egentlig, at vi gerne vil være en virksomhed, der i lokalsamfundet er kendt for at være en virksomhed, man søger til. Og der kan vi i hvert fald også mærke på især yngre mennesker nok, at det her er et af fokusområderne, om det er en god arbejdsplads. Og for os, der er en god arbejdsplads også en, der er miljøansvarlig.